nej. Jeg ved ikke lige, hvorfor, men I er så glad for at se os spise en masse lort. Ja, vi skal spise Tim Tees Tops, så i dag er det to tykke drenge, der skal spise ostekugler. Ostekugler. Hvis I har nogle andre ting, I synes, vi skal prøve at spise, så må I gerne skrive, to tykke drenge spiser et eller andet, hvad end I nu lige tænker. Så det er faktisk bare det, det går ud på. Ja. Så vi har købt næsten 100. Nej, vi har købt 100. Jeg har betalt for 100, men jeg har kun fået 97. Ja. Dumme Donalds. Jeg henter lige nogle Chai Chai. Ja, jeg hjælper dig. Der er i hvert fald en del Charlie Chase types. Det må man sige. Der er 5 bokse. Et eller andet sted, så skal vi sådan set bare starte. Ja, det er vel egentlig bare, hvem kan spise flest til sidste op til os. Det er jo en mukbang. Så faktisk så er det. Ostekugle mukbang. Ostekugle mukbang. Så det er faktisk bare, kan vi komme igennem det? Og så, ja. Ja. Hvorfor er der 21 i den her? Så passer det også med, der 100. Ja, det gør sgu da. Hvad fanden? Det er fint nok så. Så er der 100, præcis. Åbenbart. Jeg tager den allerførste Charlie Chase tops for i dag. Den er fandme god. Det er bare ostekugler, der kan noget af det her. Nummer 2. Så kan jeg fortælle, at jeg er helt vildt glad for ostekugler. Og jeg er faktisk ligeglad med, om det er chips eller om det er sådan nogle ostekugler. De er ikke helt lige så gode, som lige når de er blevet lavet. Jamen, det er også fordi, vi lige har haft dem i ovnen. Ja. Men de smager godt nok. Nå, nu når vi lige sidder med til sidst op, så kan jeg lige fortælle noget sjovt. Da vi lavede din video, hvor vi bestilte alt fra McDonald's. Ja. Der har åbenbart været lidt madkrig, tror jeg. For jeg fandt en Tilly Tees Top i går herinde i mit studie. Og det er bare sådan 2 måneder siden. Var den god? Den smagte fint. 9.000 likes. Så laver vi en video, hvor vi bader. 17.000 likes. Så stopper vi. Med at spise ostekugler. 18.000 likes. Så bader vi i måneder. 20.000 likes. Så går jeg en flamingo. En ægte? Ja. 21.000 likes. Så rider du på den. Kan I se, der er kommet ridende på sådan en flamingo ned igennem byen? 22.000 likes, så slagter vi den. 23.000 likes, så spiser vi den. Jeg er allerede træt af tops. Nej! Jo. Arma! Jeg har snart spist en kasse. Når jeg spiser den her, så er jeg halvvejs med den her kasse. Men vidste I godt, at Tilly Tees Tops, det er faktisk kun Danmark, der har det? Danmarks McDonald's er det eneste, der har Tilly Tees Tops. Hver land har en speciel ting fra Donald's. Og Danmark er det Tilly Tees Tops. Men jeg tror også, du kan få Tilly Tees Tops andre steder i verden. Der er bare mange steder, der ikke har dem. Det tror jeg. Eller hvad? Der er jo, hvad fanden er det der? Men der er et land, hvor du kan få hotdog. Jeg er allerede ved at være midt. Nej. Jo, jeg er så. Jeg har 7 tilbage i den her. Jeg har spist 19 indtil videre. 20. Jeg synes, det smager dejligt med det Tilly Tees Tops. Så det er ostekugler, bortset fra den her. Den er formet som en trekant. Kæft, mand. Jeg gad godt at være Matt Stoney. Og bare æde det her selv. Ja, og bordet med. Nå, nu kan jeg 3 mere. Den lille ostekugle gik en tur. Så blev jeg spist. Så kom far af ostekugle. Du skal fandme ikke spise. Og så døde han. Har du noget vand? Noget vand? Ja. Er du syg? Ja. Det ligner pizza. Nej, en pizzaslice. Så jeg spiste 30. Så mangler jeg 20 endnu. Når jeg spiste den, så har jeg spist 15. Jeg kan mærke, hvordan det sveder allerede. Jeg ser, hvor mange jeg kan have i munden på en gang. Krabbe, bunny. Du skal sige ostekugle, men hvad? Ostekugle. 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 5. Ostekugle. Ja, hvad? Ostekugle. Hvad er det en fur? Ostekugler. Ostekugler. Nå, jeg har stadig kun kommet igennem 15, så. 21 plus 18. Det er 39. Og jeg spiste 2 bokse med pis. Det er fandme ikke særlig fedt at være mig lige nu. Jeg er midt. Jeg skulle aldrig have taget den pause med at lave ostekugler. Det er bare ikke rart mere. Prøv at tage ind i munden og så tyk på den. Er det ikke helt klamt nu? Nej. Det synes jeg. 37. 38. Nej, jeg har det ulækkert, Molly. Jeg spiste 16. Most McDonald's product eaten in 40 minutes. 14 McDonald's produkter på 40 minutter. 4 cheeseburgere. 4 mellem fritter. 2 store chokolade sundaes. Og en mellem cola. Skal vi prøve at se, om vi kan slå McDonald's verdensrekord?
Hvis I godt vil se det, så synes jeg, I skal tage og give den her video et like. Så køber vi 4 cheeseburger til hver, 4 mellemfritter, 2 store chokoladesundaes og 2 mellemcolaer. Hver. Ej, hvad er det, jeg råder mod? To tykke drenge. Jeg har spist 16 chops, og jeg er mæt. To tykke drenge slår en verdensrekord. Du kan sagtens sidde 5 cheeseburger plain med tasty sauce. Ja, jeg har det så klamt lige nu. Det var ikke rigtig svar på det, jeg sagde. Når de er blevet så kolde her, det er bare klamt. Det er ikke så slemt, men de er kolde. Hav! 41. 42. Molle, jeg tror ikke, jeg kommer op på 50. Kan du spise 40? Jeg tror ikke, jeg kan spise 20. Vores problem, når det er, vi gør det her, ikke også? Det er, at vi spiser ikke hurtigt nok. Vi sidder og plapper og pisser lort imens. Det skal vi ikke. Jo. Okay. Ellers har jeg været død nu. Molle. Ja. Jeg kan bare se, hvordan mit liv det passerer, sådan det siger vi for mig. Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg kan bare se, hvordan mit liv det passerer, sådan. Gule døde havde spist 17 tops. 44. Det er som om, jeg kan føle alle dem, du har spist. Jeg har det så klamt. Det er helt vildt. Hvordan kan du fortsætte? Kan jeg ikke. Og du er for det video. Jeg har kæmpet godt. Det synes jeg fandme ikke. Dengang vi spiste nuggets, der spiste du 25 eller sådan noget. Ja, jeg har fået koldt skål i dag. Jeg skulle nok ikke have fået. Kom nu, Gule. Kom nu. Du kan godt have en enkelt. Jeg spiste 18, Molle. Jeg spiste 45. Ja, du pisseklam. Det værste dag, ikke? For første gang i nogle af de her, der er vi ikke engang sådan, hvor man er sådan, okay, de er faktisk ved at være okay tæt på. Det er ikke engang tæt på. Jeg er bare blevet træt. Det er okay, Molle. Nej. Ja. Okay. Min ud er død. Jeg må da sige, at vi har klaret det imponerende godt. Du kan ikke. Du kan ikke. Wow. Ej, det er simpelthen ad det her, mand. Åh, jeg kan ikke mere. Jeg er ved at springe. 46. Tilsammen, der har vi faktisk spist 64. Det må være nummer 47. Så mangler du 3. Jeg har det klart. Der er gået, hvad, 20 minutter? Vi har det ikke så godt. Jeg har spist 50 chai-chai-chai-ps. Ostekugler! Tak fordi I så med, drenge og piger. Hvis I godt kunne lide den her video, så må I meget gerne give den et like. Og så skriv nedenunder. Jeg synes, I to tykke drenge skal spise det her næste gang. Hvis I godt kan lide Guldborgs videoer. Det gav I ikke. Og så synes jeg, at I skal begynde på et skinhæl og forfølge hans YouTube-kanal. Ja, tak. Og hvis I godt kan lide min YouTube-video, så synes jeg, at I skal trykke subscribe nedunder, hvis I ikke allerede har gjort det. Det lyder bare som en, der lige har vågnet. I kan også støtte mig med 29 kroner hver måned ved at trykke på Bliv medlem-knappen. Så kommer jeg kun fed og kold til at lukke. Sådan noget ligesom det her, hvis I synes, det er fedt. Men til sidst er der ikke så meget at sige. En tak, fordi I så med og ind til næste gang. Bye bye. Jeg er ved at flække i maven. I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer. La la la.